Hej! Min anden YouTube får fucket op til noget nyt, og den vil jeg holde ved lige og opdatere indimellem, når jeg har tid. Jeg går på efterskole. Lige pt. Der er jeg ikke på efterskole, fordi jeg er syg. Jeg har for lav blodprocent, så jeg er for sygt træt, og jeg kan ikke overskue noget, og kan ikke holde ud at være fysisk aktiv i lang tid, og sover meget og sådan noget. Og når jeg endelig er vågen, så sover jeg. Så ja, det er kedeligt. Jeg har været hjemme siden søndag eftermiddag kom jeg hjem. Og jeg har virkelig bare kedet mig og været sammen med min mor. Jeg vil helt gerne tilbage. Jeg savner virkelig at være på efterskolen sammen med alle de søde mennesker. Og jeg kommer desværre ikke tilbage før efter efterårsferien, og jeg er simpelthen så træt, så jeg ikke gør det. I efterårsferien skal jeg lave en hel masse sjovt. Jeg skal være sammen med Jonathan, og jeg skal være sammen med Nadia, og jeg skal til Hannas fødselsdag, min bedste veninde. Hun har fødselsdag, og jeg kan fik gave til hende. I dag var jeg med til os. Det bliver en masse ting. Køb den her. Så jeg ikke skræmt rundt og løbe den. Køb jeg en pulver. Den er god. Og så køb jeg den her. Så købte jeg den her eyeliner. Ja. Og så i går var jeg i 10, og så købte jeg det her cover og nogle lille høretelefoner. Så vil jeg ikke lige at finde ud. Jeg savner Nadia rigtig meget, så nu skal I se en video. En video med mig og Nadia i, hvor vi har det sjovt. Så ja. Ja, vi ses. Amazing.